se, hvis vi nu skal sætte det i forhold til Birds opgør med snopperiet, så kan man jo helt enkelt sige, at musik, hvor der kun er tre akkorder, det er enkel musik. Fordi der findes altså numre, hvor der er rigtig, rigtig mange akkorder i. Så noget, hvor der kun er tre, det er enkelt. Bliver noget dårligt af at være enkelt? Er noget, der er mere avanceret, nødvendigvis bedre? Altså, sådan kan man jo ikke sætte tingene op. Det er en helt basal misforståelse. Man kan ikke sådan lave et eller andet skema til at vurdere musik og sige, at hvis der er brugt så og så mange akkorder, og hvis der så gennemsnitligt er brugt så og så mange toner over hver akkord, så kan man se, så er det så og så godt. Altså, den holder jo ikke. Det er jo ikke kompleksiteten, der betinger kvaliteten. Det er ikke det, der gør, om det er godt eller skidt. Det er en misforståelse. Og der er den jo igen, den Iris Murdoch kommer med, at det gør noget ved hende. Fordi hvis ting gør noget ved en, jamen altså, man kan godt gå ind og diskutere en hel masse andre ting, men altså, i det øjeblik, jeg kan sige, noget gør noget ved mig, så er det på en eller anden måde godt for mig. På en eller anden måde, på et eller andet plan. Og så kan man selvfølgelig gå ind og vurdere på alle mulige andre ting. Og man kan sagtens opstille rigtig, rigtig mange kriterier, og så sige, ud fra det kriterie, der står det sådan til, og ud fra det kriterie, står det sådan til. Og der kan jo sagtens være nogle kriterier, der egentlig modsiger hinanden. Man kan jo ikke lave bare sådan en endeløs række af kriterier, og så sige, hvis alle de er opfyldt, så er det rigtig, rigtig godt. Fordi at de kan nødvendigvis ikke alle sammen være opfyldt, fordi nogle af dem vil være i modstrid med hinanden. Strengt og stringent og frit og anarkistisk. Jamen, det kan begge dele være en kvalitet, men det er helt klart to kvaliteter, som man ikke rigtig kan få til at mødes, fordi de er sådan set lidt modsætninger, ikke? Og ja, nogen kan bedst lide Vivaldi, og nogen kan bedst lide Alfred Eiler, ikke? Altså, sådan er det. Så spørgsmålet er, om ikke hele kriterietænkningen er en forenkling, og er en for grov forenkling, og simpelthen er for groft et redskab at bruge til at vurdere med. Jeg siger ikke, det nødvendigvis er, men man skal måske bare være opmærksom på, at det kan blive, at komme med nogle meget barske nævre og begynde at befamle noget meget sart. Og det synes jeg, man skal være opmærksom på. Snopperi, det kan vise sig i rigtig mange former, og på rigtig mange måder. Skiffel i hele sin tænkning med enkelhed, glæde, med gør det selv, og så videre, så videre. Det rummer et opgør med snopperiet. Ikke et opgør i form af et oprør, fordi at skiffel er faktisk ikke en oprørsk musik. Så vi taler ikke om oprør på den måde, som det ville være naturligt at komme ind på og snakke om, hvis vi talte rock and roll for eksempel, som jo også er meget enkel musik. Og ja, for, som vi har været inde på at snakke om også nogle af de andre gange, ikke? Altså er fra samme tid og sådan noget. Og som selvfølgelig at
de har nogle fællestræk, og det er klart, at de er på en eller anden måde to sider af samme sag, men oprøret, det er altså noget, der hører hjemme over i rock'n'roll-afdelingen. Skifle er ikke oprør. Men det er, den repræsenterer noget, som står i opposition til noget andet. Og det vil alting gøre uundgåeligt. Altså hvis man står et sted, så står man altså i sagens natur ikke et andet sted. og sådan er det. Så der er ikke et oprør, men der er en stillingtagen, som nødvendigvis kommer i opposition til noget. Se, der var en overgang, hvor DR2 kørte en række udsendelser, der hed Kult, Kitsch og B-film, hvor de så viste alle mulige obskure gamle klip. Og der var så en fast studievært, og så en eller anden gæst hver gang. Og der var så en gang, hvor gæsten var Thomas Winding, ham der, der har lagt stemme til en masse børneudsendelser. Og de kom ind på at snakke om det at blive ældre, og så spørger så studieværten, kender du det? Altså efterhånden, som man bliver ældre, så begynder det ikke at handle så meget om at fylde på mere, men faktisk om at skrabe af. Og så siger Thomas Winding, det er sjovt, du nævner det der, fordi det minder mig om, at der er et arabisk ordsprog, der lyder, at forfængeligheden kan gemme sig som en myres fodspor på en sort sten om natten. Siger studieverden så. Jamen ved du hvad, det får mig til at tænke på, at Cary Grant, han hed jo faktisk ikke Cary Grant, han hedder Alexander Archibald Leach. Han udtalte en gang i et interview, jeg skabte en person, der hed Cary Grant, og til sidst så blev jeg den person. Så man kan sige, at han valgte forfængeligheden. Og så siger studieverden sådan videre sådan lidt, men det er ikke det, vi vil, vel? Og så svarer Thomas Winding, hvis man kunne blive Cary Grant.